Du lytter til Radio Rackham, og måske ser du også på Video Rackham, for vi er tilbage med et videocast her, og som gæst i dag har vi selveste Rikke Villersen, tegneserieskaber, som netop har udgivet en bog om sine samtaler med Kette Colwitz. Den vender vi tilbage til. Anledningen er jo så, at vi ligesom har et samspil her med en dansk tegneseriekunstner, som har arbejdet i dialog med den store tyske kunstner Kette Colwitz, som er genstand for en stor udstilling inde på Statens Museum for Kunst, der hedder Mensch. Og her er kataloget. Den er så desværre kun åben indtil på søndag. Så dem, der ikke har været inde og se den, eller dem, der gerne vil gense den, de skal altså skynde sig. Men vi vil lige have det med her i Rackham, fordi at Colwitz er en af de her store grafiske kunstnere, der har påvirket generationer af illustratorer og billedfortællere. Og jo selv er en billedfortæller. Så man kunne sige, at noget af det ligger så op ad tegneserie, og derfor synes vi, at det passer meget godt ind i det, vi laver her. Og ja, Rikke, måske hvis du siger noget om din første oplevelse med Kette Colwitz, hvordan er du kommet ind på hende? Vi skal måske lige sige, hvornår hun er fra. Ja. Hun er det 1867. 1867. Hun er tysk selvfølgelig. 1867, tilbringer det meste af sit liv i Berlin, dør i 42, ikke? 1942. 45. Lige inden krigen. 45. Ja. Og han en produktiv karriere. Altså virkelig produktiv. Ja. Skaber mange, især grafiske serier. Begynder også i senere del af sin karriere at lave skulptur. Men det er det grafiske, det er litografi, det er radering, det er træsnit primært. At hun udfolder sig i. Hun afprøvede lidt noget maleri som ung, men fandt ud af, at det var ikke det, hun brændte mest for. Men din indgang til Kette Colwitz? Altså det var jo lidt et tilfælde, at jeg blev bedt om at lave en tegneserie for MoMA, at forholde mig til. Altså Museum of Modern Art i New York? Ja. De har sådan et magasin, hvor de inviterer tegneserieskabere til at gå på museum og lave sådan en lille sekvens. Hvordan betragter man en anden kunstner, hvordan ser man sig selv i det, eller hvordan kan man interagere med andre store kunstnere og store værker. Ja. Og de skulle jo have Colwitz-udstillingen, den havde de forrige år, omkring den her tid. Jeg tror faktisk ikke helt, det var den samme, men anledningen er, at det store Colwitz-museum i Køln er under renovering, og derfor har det muliggjort et udlån af hendes værker. Der har været et væld af udstillinger med Kette Colwitz rundt omkring i både Europa og USA de seneste år. Ja. Det har det virkelig. Og så nu også her. Ja. Så jeg gik i gang med, jeg gik på museum, og jeg tænkte, det første jeg tænkte, det var på at stjæle et billede. Altså det er jo klart, når man vil fortælle i billeder, hvordan symboliserer man så, eller hvordan fortæller man så med billeder, at man imponeres eller tager noget med sig. Det fik jeg jo straks at vide, det måtte jeg ikke. Man må ikke opfordre til. Nej, man må ikke opfordre til. Nej, det kunne de ikke være med til. Så jeg måtte sådan ligesom omforme det, men jeg fik alligevel lidt min vilje, fordi at hvis jeg i en taleboble sagde, jeg kunne selvfølgelig aldrig finde på at stjæle i virkeligheden, så det her det er bare en tegneserie, og det er et symbol. Så fik jeg så taget det her billede og snedet det ud. Okay. Og så arbejdede jeg meget med ideen om det her med, at hvis man så tager noget og prøver at gøre det til sit eget, at det så næsten også kan opsluge en. Og det var sådan ligesom det, jeg prøvede at vise. Men du havde simpelthen ikke kigget på hende før? Altså, jeg har helt sikkert set hende. Jeg har ikke nogen erindring præcis om. Okay. Så det var i forbindelse med den her opgave, at det hele åbnede sig, og der var jo så meget. Og der er enormt meget slægtskab. Altså. Men jeg synes jo også simpelthen, det var så interessant, og der var så meget forskelligt, man kunne gå i gang med, at de der 10 små paneler, som jeg skulle aflevere, det kunne slet ikke gøre det. Ja. Så jeg havde et hav af idéer og skitser og alt sådan noget, som jeg så var nødt til at arbejde videre på, efter jeg havde afleveret.
Men lad os vende tilbage til noget af det. Vi skal sige noget mere om hende, hendes liv og karriere, og hvad det er, hun kan. Ja. Hvad det er, hun beskæftiger sig med, hvad det er, hun kan. Ja. Jamen, der er det jo sådan, at der er skrevet mange bøger om hende, og de bygger på nogle erindringer og noget dagbog, og er virkelig godt fortalt. Og det var sådan, at hun udviste talent som ganske lille for tegninger, og er jo altså en suveræn mester. Altså helt vidunderlig tegner, altså virtuos tegner. Ja. Og det ville hendes far godt satse på. Også fordi han faktisk ikke synes, hun var så køn. Så han tænkte, hun havde ikke de store chancer, altså måske for at blive godt gift. Og det var sådan dengang, at hvis en kvinde, hun kunne ikke komme på Kunstakademiet, men der fandtes tegneskoler for kvinder, og hun kunne også godt, kvinder kunne også komme i lære. Og så kunne de ligesom blive derhjemme, og sådan ligesom være forsørget af deres far og familie, og så lave bestillingsarbejder eller den slags. Og det var faktisk faren, der så hende som maler, kunstner. Her ser vi hende som ung, og her ser vi hende med nogle af sine unge kolleger på tegneskolen. Tegneskole for kvinder, ja. Og det var hun på af 2 omgange, og fik mange gode veninder. Og altså, der var der så ligesom den her med, at man blev ikke forlovet. Hvis man først tog den her uddannelse og var kunstner, så ville det gå til spilde, hvis man så skulle til at være kone. Ja. Altså, så man kunne ikke begge dele. Og, men det kunne Käthe Kollwitz jo, fordi hun kom jo anden omgang med forlovelsesring. For der havde hun jo mødt Karl Kollwitz, ung socialist. Og der har vi dem som ældre. Ikke som unge. Og jeg ved ikke, om han var så idealistisk og så socialistisk, at han godt mente, at hun i hvert fald ikke skulle opgive den her karriere. Jeg tror, de har forhandlet det på en eller anden måde. Og så kunne hun jo på en samme tid gøre sig fri af faren, som jo også havde en holdning til, hvad hun skulle lave. Og jeg tror nok, altså hun mødte ham. Hendes storebror var meget socialistisk og havde ligesom nogle unge. De var en gruppe i Berlin, det var de unge intellektuelle, og der var Karl en af dem, og så også ham her, Gerhard Hauptmann, som vi kommer ind på senere, som har skrevet det teaterstykke med væverne. Ja, som vi skal komme til. Ja. Og der skal man jo huske på også, at socialisterne i de her år jo også indtænkte kvindens frihed. Altså ligesom arbejderen skulle frigøres. Ja, det var intersektionalitet før, det hed sådan. Jamen, der kunne de godt se, at selvfølgelig skulle kvinden også frigøres fra ægteskabets pligter at være uafhængig, før at der var sand frihed. Som hun ikke også det har tiltalt hende lidt. Og så var de jo også lidt ældre end hende. Jeg tror, hun var kun 17 eller 18 år, første gang hun besøgte sin storebror i Berlin, og har været dybt imponeret over, der blev holdt en middag, hvor der er blevet banket i bordet, og der har været holdninger og sådan noget. Og det er jo selvfølgelig noget, der taler lige ind i en ung sjæl. Og har ligesom også startet måske det politiske menneske, også i hende. Ja. Og hun laver jo politisk, hun laver i hvert fald politisk informeret kunst. Men er det politisk kunst? Eller hvad er det? Ja. Hvad er det, hun kan, som gør, at hun, synes jeg i hvert fald, står ud over mange af de andre socialistiske kunstnere på hendes tid? Ja, altså der vil jeg jo sige, at da hun er helt ung, der læner hun sig i langt højere grad op af det litterære eller det politiske. Altså, hvor hendes gennembrud, som er væveropstanden, det er jo så ikke illustrationer til et teaterstykke. Det er hendes egen... Det er hendes egne billeder, men hun var inde og se teaterstykket, og det blev forbudt. Der var også, da den her serie så udkom, skulle hun jo have en eller anden guldmedalje eller sådan noget. Hun skulle have en eller anden medalje for det, og så ham her Kaiser Wilhelm, han satte sig imod det. Ja. Så allerede der... Hun blev udnævnt til en medalje for
for det, hun havde lavet, men det var bare... det var simpelthen for stærkt. Ja. Det var for stærke sager for politisk. Altså, men det, man kan sige, det er, at enten det litterære forlæg eller det politiske, det bliver jo en ramme, hvori hun kan skabe nogle udtryk, som er meget, meget mere, vil jeg sige. Ja, jamen det er nemlig det, altså fordi der er et eller andet, hun rammer et eller andet universelt register, og det er det, hun prøver på. Ja. Altså at komme ud i et eller andet altså helt almen følelsesmæssigt resonant, som ikke sidder fast i en eller anden specifik kontekst, som handler om en politisk sag, som er her nu. Ja. Det er mere, hun prøver virkelig at lave noget, der er universelle billeder på en eller anden måde, i den store tradition. Ja. Den store kunstneriske tradition for narrativ kunst, altså historiemaleriet. Det er så ikke maleri, det er i populærkunst, det er i grafiske blade, som selvfølgelig bliver masseproduceret og udsendt. Og det er jo hendes gennembrudsværk, det her. Ikke? Altså væveropstanden fra 1890'erne, 93 til 97 står der her. Ja. Som er en kombination af litografiske blade og etsninger. Og det kommer fra det her teaterstykke af Hauptmann. Ja. Og jeg ved ikke, skal vi lige opridse, hvad historien er, altså, eller hvad det handler om. Så synes jeg, vi skal kigge på bladene, fordi det er jo ligesom det, så kommer vi ned i substansen. Ja. Men jeg mener også, at det er, altså den opstand, den eksisterede i virkeligheden. Ja. Og det er så der, hvor jeg er lige nødt til at kigge på mine noter, fordi der var et væveroprør i 1844. Ja. Og så skriver han jo så sit teaterstykke i start 90'er, og så går hun i gang med at illustrere historien. Ja. Og ikke helt præcis, fordi det er alligevel netop det, du siger. Ja. Det bliver større, og det holder sig ikke til lige teaterstykket. Nej. Altså det er et afsæt for at lave en meget fortættet fortælling, der handler om altså armod, altså død, vrede og afmagt på en eller anden måde. Og vi snakkede tidligere om, hvorfor man kalder det en cyklus. Det er jo en billedserie. Altså det er jo en narrativ billedserie, vi har med at gøre. Og man kalder det også en cyklus, og jeg synes i det her tilfælde, at man kalder det cyklus, fordi at man tænker noget, der er cyklisk, altså der kører i ring. Det passer meget godt med det her, fordi det starter og slutter lidt på samme sted. Ja. Det er altså virkelig grove løjer på den måde. Altså, det er noget, og det er jo socialrealisme, men det er løftet op i et eller andet almenmenneskeligt register, synes jeg. Altså, som trækker på en kunsthistorisk tradition, hvor for eksempel at døden kan optræde. Altså som knokkelmand i billederne. Det er der jo en lang tradition for i tysk kunst især, altså, som hun selvfølgelig forholder sig til. Ikke? At døden er til stede, altså, som en fysisk manifestation. Ja. Men det, der er mørket, og det der som du kan sige, er de universelle følelser, og det lidt uhyggelige, og det måske det monstrøse ved livet. Ja. Altså, det er jo noget, hun har med, som også bliver beskrevet steder i dagbogen, altså, som hun i virkeligheden også forsøger at... altså, at man... Der er ligesom to kæder. Ja. Der er den vilde og legesyge, og den sorgfulde også. Og jeg tror egentlig også, jeg har læst et sted, at hun godt kunne blive temmelig rasende. Altså så alt det her, det brusende, ikke også? Og så er der det rationelle menneske, det ordentlige menneske, det politiske menneske, det der søger at få alting til at blive bedre, og at man ligesom vurderer det og måler det. Og så hun har for eksempel hvert år i sin dagbog, så laver hun ligesom sådan et slags note på, hvordan det går med familien og dets medlemmer. Altså har de udviklet sig siden sidst og sådan noget. Så det er sådan nogle optegnelser. Og det er jo meget den her rationalitets fornuftige måde at kunne overhovedet håndtere at gå ind i det mere voldsomme aspekt af livet. Ikke? Jeg tænker også, at den her serie laver hun, da hun lige fået børn. Eller er det ikke lige omkring der, hvor hendes børn bliver født? Jo, det må det jo være. De er jo i hvert fald 18-20 år. Det kan godt være, det er lige før. Det er nok lige før. Hun har ikke fået børn endnu på det tidspunkt. For det er jo ret vigtigt, altså historien om hendes børn, altså hendes søn, som
som dør i Første Verdenskrig. Men det kommer senere. Men det må være omkring den her tid faktisk, og det er måske også derfor, at det har taget... Altså, det tager jo mange år. Ja, men hun har virkelig også lagt energi i det her. Ja, altså, ja. Skal vi kigge på billederne? Ja. Det første... Altså, de har ikke titler, så vidt jeg er orienteret. Jo, det har de. Det har de. Nød. Ja, okay. Hvor vi ser... Altså, det er jo nok... Altså, der er nok en generation... Ja, det er en mor, eller det er en bedstemor. Jeg tror, det er mor-barn. Det er mor, ja. Og hun er bare slidt. Hun er så slidt, ja. Hun er så slidt. Hun er væverske, kan vi se, for der står væven der, simpelthen. Og den er også bagved, ikke? Vi kan se med til væven, der står bagved. Og stuen er der også, og soveværelset. Det er alt sammen et rum. Det er et rum, det hele. Og der sidder så, altså her bagved, om det er manden, eller om det er den samme kvinde. Ja, en anden kvinde, og et andet barn. Det er også det der måde, hun kan altså fremmane ansigter ud af mørket, altså på den der måde. Altså virkelig op. Altså hendes præcision i beskrivelsen af et barn, der sidder med hånden op i munden. Altså, sulten barn. Ja, altså der er sådan en præcision i hendes beskrivelser. Ja. Altså hun fanger livet så eminent godt. Ikke? Altså. Og det gjorde hun jo også i virkeligheden. Det var sådan, de boede i en meget lille lejlighed, og hun havde et lille bitte studie, og ved siden af, der var venteværelset til Karl Kollwitz' lægepraksis. Han var en af de første offentlige læger i Berlin, og det var jo så der alle de syge underklassen kom. Og der sad hun, hvis der var meget larm, børn der græd eller noget, så kunne hun ikke koncentrere sig. Og så satte hun sig simpelthen ind i venteværelset og lavede skitser. Og det er også der, hun har fundet de fleste af sine modeller. Og jeg synes, jeg kan se, at denne her kvinde, det er hende, som hun har arbejdet med i adskillige billeder. Mange steder, den og type. Og så kunne... det er en bestemt kvinde, og hun tjente jo så en skilling, og så der er modelstudier til, og mange modelstudier også til billederne. Ja, jeg tror, vi får nogle af dem senere, men der er faktisk nogle modelstudierne, vi ser dem. Altså, der har vi nogle her. Det er jo så ikke modelstudier, det er kompositionsstudier. Ja. Men der har vi for eksempel modelstudier. Ikke? Ja. Hun tegner jo fuldstændig. Men jeg synes lige præcis, den her kvindes ansigt med de her hule øjne og kindben, og sådan, jeg synes, jeg simpelthen kan genkende hende fra mange, mange billeder, og det er den samme, hun brugte. Ja. Og så er det så, hun kigger på et sygt barn. Ja. Og det står sådan helt, det er der næsten ikke mere. Ja. Ja. Og det har en fuldstændig vild virkning, at det her blege barn nærmest forsvinder. Ja. Samtidig med, at skraveringerne i dynen bliver grovere. Ja. Altså det er også en detalje, som maner sådan døden frem i det der lille bitte blege ansigt. Ikke? Ja. Ja, hun giver meget, når hun maler døde børn. Og det gør, eller maler, når hun tegner døde børn. Det gør hun ret tit. Det er et af hendes motiver. Ikke? Så får hun den der kommer det der forklarede lysende, bringer hun ind i skildringen af barnet, som jo på en måde bliver sådan en overført skildring af det følelsesmæssige engagement, vi alle sammen har i det barn, når vi ser det. Altså, de er jo enormt smukke, de døde børn, når hun tegner dem. Ja. Det kan være, at vi kigger på nogen om lidt igen. Men det er jo simpelthen fordi, altså døden er til stede hos dem. De er så fattige, at det er en naturlig ledsager. Og det der med altså, der sidder han så med knokkelarmen over og rører ved manden, der sidder og sover. Det er faktisk moren. Nej, det er moren, der sidder og sover. Ja, manden står der. Så det er hende, der er syg. Døden kommer og laver den første berøring. Med den anden hånd laver døden sådan en, vælter døden krukken med mad på hovedet. Altså det er sådan en lidt, kan man sige også ung, altså det er fortællingen, altså det er den symbolik, som vi kan ikke, det er så tydeligt. Der er ingen mad i den skål. Det er en tom skål, ikke? Som bliver vendt om, ikke? Ja. Og så samtidig så sidder det her lille barn og betragter et stearinlys, eller ved ikke. Altså her, altså hun kender sin kunsthistorie. Vi er jo, altså det er sådan noget El Greco har malet. Altså med stearinlyset og barnet, der sidder og kigger på det og sådan noget. Altså det er sådan, hun er meget velbevandret i den tidligere kunst. Altså, og det er den
liga, hun lægger sig i. Altså, der er ikke, hun sætter ikke sit lys op i en skæbe her. Hun er i den liga der. Det er de store mestre, altså, synes jeg, at hun ligesom lægger sig op af. Meget ambitiøs. Ja, enormt ambitiøs. Og der er virkelig lagt energi i dem her. Ikke? Og så har vi... Teknisk kan man også sige, at det ikke bare er lavet af en omgang. Altså det er jo... der er jo brugt alle mulige metoder på at få mørket frem. Ja. Ja, det ved jeg ikke, om vi skal forklare, hvordan den litografiske proces fungerer. Har du lavet litografi? Ja, det har jeg. Men nu kommer jeg faktisk lige til at tænke på, men det er jo så raderingerne. Dem kommer vi også til. Men der er alle mulige akvatinte og sandpapir. Hun bruger virkelig mange teknikker. Men lidt det samme kan man jo også med litografi. Det er en sten, og den kan så smøres med sådan noget fedtet noget. Og man kan både bruge sandpapir til at få det af igen, og så findes der også noget, det næsten minder om en blyant. Den er bare federe, som så man kan få ned i stenen. Og, ja, som så aftegner sig i den der overflade, som man så derfor kan trykke. Ja. Det er det, der så trykker man med stenen. Det er også kaldt stentryk, altså fordi det er litografi, det betyder stentryk. Altså, så kan du trykke noget, der er faktisk en blyantsagtig streg, eller netop sådan en opløst streg, som du har her. Jamen det er simpelthen fordi, at den er så fed, at den, så sætter den sig i de der små bitte porøse ting i stenen, og så vand skyer olie, og derfor kan man trykke. Ja. Og her ser vi så endnu en mørk scene, hvor man ser et baglokale i en kro. Ja, rødslagning. Ja, rødslagning, hvor mændene de sidder og diskuterer, nu har de fået nok. Ja. Der er en, der banker i bordet. Ja. Altså næverne. Prøv at se næverne. Ja. Der er sådan en... De der detaljer i, hvordan de sidder, og hvordan de udtrykker sig, og, som også barnet med hånden i munden. Eller, altså, så der er virkelig... kredset for detaljer. Og så kommer narrativet jo af sig selv. Ja. Så kan man jo mærke, hvad det er, der... Altså, det er så udtryksfuldt i kropsholdningen og i ansigtsudtryk. Altså, det kommer sådan helt... Synes man virker som om, det kommer helt naturligt til hende. At hun kan bare ramme de der... Det er genkendeligt, du kan straks se, og det er netop der, så kommer historien ud af det. Altså, fordi hvis det var tegnet af en anden, så kunne det godt bare blive ret anonymt, det der. Du kan ikke rigtig se, hvad der foregår, det er mørkt og sådan noget, men bum, så hun får ligesom etableret i de der ansigtsudtryk, og netop i hænderne. Og det, der også for eksempel er kendetegnet ved det her billede, det er jo, at det er det centrale, altså det, vi får øje på, de ansigterne, det er faktisk en forholdsvis lille del af billedet, og så er der sådan meget mørke, der omslutter dem, ikke? Og der kan man sådan fornemme, hvordan de har puttet sig langt ind på værtshuset eller beværtningen, og der foregår noget i hemmelighed. Ja, det er hemmeligt. Ja. Og lige præcis den her måde, hvor hun bruger de store, massive mørke, og så lader billedet foregå i en lille bitte del. Altså, det er også bare mesterligt. Hun har også kigget på Rembrandt, som jo også var grafisk mester. Altså. Igen, det er der, vi skal op. Ingen tvivl om hendes ambitioner. Ja, nej. Og her har vi så skitser, det var bare det, fordi du nævnte det før, altså det forstudier, hvor hun ligesom gør billedet klar på en eller anden måde. Det bliver så ret anderledes, når hun så laver det, men der har vi så med tuschlevering. Så afviser hun dem selv, ikke? Altså, det skal laves op. Den er ikke klar nok. Eller... Så rykker vi over i raderingen i fjerde blad her. Vævernes optog. Ja. Det er helt fantastisk det her. Altså der er vi over i et mere stregbornt medie, ikke? Altså, og det er jo igen en kobberplade, man... har du lavet radering? Ja. Så vil du forklare? Jamen, det er meget mange år siden, men da jeg gik på designskole, så havde vi faktisk en lille smule grafik stadigvæk dengang, inden alle værkstederne lukkede. Men jamen, det er sådan en koldnålsradering, ikke? Eller det er sådan ligesom sådan en koldnål er ridsen direkte i kobberpladen. Ætsningen er den der, du lægger igen en præparering på toppen af kobberpladen. Du smører den i noget, og så tegner du ned i det med en meget spids, sådan en spids nål. Ja. Du tegner, og så kan du, og så når du er færdig med den tegning, så lægger du den i et syrebad, og så syren den bider der, hvor du har fjernet overfladen. Ja. Og det er det, der er ætsningen. Det ætser sig ned i kobberpladen, og så kan du så trykke, så tager du alt det der af, og så ruller du tusch på,
og så kan du trykke, eller hvad hedder det, trykfarve, og så kan du så trykke, det der ligger nede i rillerne bliver så trykt, så det, de linjer, du har tegnet, bliver trykt. Koldnålen er så ovenpå. Altså koldnålen, det er altså direkte, det er uden ætsningen. Ja. Og så er det det der hedder aquatinte? Altså, som ligesom bliver sådan noget lidt, ligner kul, eller noget grums, altså det der, ikke? Ja. Jeg kender ikke teknikkerne godt nok til helt at kunne identificere, hvad der har været. Nogle gange kan jeg godt se, hvad der er koldnål, fordi den har sådan en fjeragtig, sådan en blød overflade. Men det tror jeg nok, det er det, der skaber de her sådan lidt mudrede ting i billederne. Og så sandpapir efterfølgende. Ja, altså noget af det der kan også være en behandling af pladen, ikke? Altså en sandpapirsbehandling. Ja. Og det synes jeg, det er også er værd at bemærke, at altså det er igen på en måde, det er kvinden i forgrunden med barnet på ryggen. Det er altså det fokus, der er i hendes billeder. Det er de øjne, der ses igennem. Ja. Det er helt centralt, at hun går der med barnet. Ja. Det er også det der, hvem skal passe barnet, mens de gør oprør. Det er der ikke nogen, der kan, så man kommer med barnet med, sidder og sover bag på ryggen der. Ja. Det er også det der med, at de går sådan med knyttede næver og har deres forskellige improviserede våben, økser og ler og sådan noget. Og de er selvfølgelig resolute på en eller anden måde, men de virker ikke som om, altså, de er ikke sådan fulde af energi, vel? Altså, de går så virkelig trætte. Ja. Altså, det er det eneste, den eneste, de kan gøre, det er på en eller anden måde at prøve at bede om en eller anden form for anstændighed. Ja. Men de har ikke meget energi at komme med. Altså, det er ikke sådan noget, nu skal vi ud og hænge dem. De er slet ikke så rasende som bønderne. Nej, så vi kommer til senere. Det er nemlig det, altså, der er sådan en opgivenhed. De er allerede opgivet på en eller anden måde, synes jeg, det her billede. Altså, det er fantastisk på den måde. Der er nogen, der går og råber, måske lidt halvhjertet her, sådan nogle sloganer eller sådan noget. Det går bare sådan, og er træt. Ham der, ikke? Ja, ham der. Ja. Bagerst. Ja, der er sådan en økse eller et eller andet, der kommer op der. Okay. Der er noget, der ikke er helt færdigt. Men her på det næste billede, der kan man også, altså der er tegneserien jo, det vil jeg godt våge at påstå, at det er et tegneseriebillede, det er, altså de samler brostenene op, og man ser dem her i den knyttede hånd, og så ser man kastet senere. Ja, altså aflæsningen af det, det er jo våge at påstå, det er en af de første tegneserier, Ja. Jamen altså, der er klart sekvens i det. Ham der, han rækker ud efter en sten. Kvinderne står og børnene står og graver stenene op, og så tager de dem. Ja. Det er også svært at kaste dem ind gennem der. Det kan ikke være særligt. Det er virkelig ikke effektivt, det her oprør. Nej, det går heller ikke så godt. Jeg tror jo, at det der, det er koldnål, det der. Det er også fantastisk, det der nærmest abstrakt, der hun bare lavet sådan nogle kruseduller, som der er en energi i dem. Altså. Overfor det der mega sirlige gen. Og der er også et lille barn der bliver hævet med ind. Og, altså, der er virkelig mange... Altså, hun har 2 hende der. Ja. Det har den der interne sekvens i sig. Og det er bare ikke et oprør, der vil lykkes det her. Altså, det synes jeg godt, man kan fornemme. Altså, de kan ikke engang komme ind af den der port. Nej. Jamen, er det ikke også det? Jo. Det er ikke det sidste billede? Nej. Nu kommer det sidste billede, som er bare så benhårdt. Altså. Ja. Det er de døde. Ja, så står hun der, og så kommer de døde bare bliver båret tilbage i hjemmet, der er væven. De kan ligge under væven. Det ligger under væven, altså. Kæft, mand. Ja. Altså bare, det er grove løjer, altså. Og der sidder en, der er sådan helt krummet sammen, en sørgende. Ja, det er jo så, altså... Det er mændene i familien, der er blevet myrdet, altså... At politiet formoder man, eller hvem det nu er, der har slået det der oprør ned. Ja. Det sidste blad, som så ikke kom med. Ja, hun laver så et til der. Det blev alligevel taget ud. Det blev for tungt symbolik. Hun vil gerne have det op på et eller andet symbolsk plan. Ja. Så hun har den døde Kristus, som er hentet lige ud af et maleri af Hans Holbein. Okay. Den yngre, altså fuldstændig. Ja. Og så 2 kvinder, bundne og lidende. Så hvad betyder det? Altså, så religionen er... Den er væk, og hvad? Og så... Ja, og de er i hvert fald bundet i en eller anden... Ja, altså, jeg tror, det er åbent for fortolkning, men altså...
Gud og død på en måde. Ja. Og menneskene er bundne i deres liv. Altså, og sådan noget kan man lægge. Ikke? Altså, fordi det er jo også, det er næsten korsfæstningen, ikke? Der ser det måske tydeligere ud, ikke? Ja. Og det er jo også sjovt, den hedder de nedtrådte, eller undertrykte, downtrodden, hvor det så er 2 billeder, som egentlig ikke... Ja, jeg tror, det hun prøver her er at tage triptykon-arrangement med en Kristus i midten, og så 2 ligesom flankerende billeder, ikke? Altså, med et dødt barn, og så... Ja. Og her der forholder hun sig både til Albrecht Dürer og til Holbein, men også til Michelangelo. Altså de bundne såkaldte slaver, altså de i virkeligheden kaldes prigioni, de fanger. Når Michelangelo, de her meget muskuløse mænd, der er bundet, altså som han har laver i sine skulpturer, og som er sådan et billede på det fængsel, kroppen er for sjælen. Altså livet som fængsel på en eller anden måde. Det er dit billede på for ham. Og det er sådan noget, hun også forholder sig til på en eller anden måde. Ikke? Altså, men det blev så måske alligevel... Det er bare kvinder i stedet for mænd. Ja. Og også en pointe. Ja, vigtig pointe. Det sætter hun jo ind i stort set dem i alle. Ja. Og en helt anden måde at afbillede kvinden på jo også. Så det er interessant også. Men det blev hun så talt fra. Var det Hauptmann, der... jeg kan ikke huske, der var en eller anden, der talte fra det. Okay, det var ham. Ja. At det var simpelthen for tungt lavet. Ja, og det kan man godt se, fordi altså, hun har ramt et eller andet genkendeligt her. Ja. Altså almen genkendeligt for folk, der lever sådan. Ja. Altså, det kan godt være, at vi har haft døden inden lidt indover, men det slipper hun også lidt. Altså døden er der, men så får vi noget, der altså, kunne ligne noget virkeligt, ikke? Altså, hvor der ikke er symbolske elementer i. Altså det her, det er realisme på en eller anden måde. Ikke? Altså det er selvfølgelig ekspressivt, men det er ikke, der er ikke klart symbolske elementer. Og så er altså det der, det bliver måske lidt for meget. Det, altså, det bliver sådan lidt krukket. Ja. Det er også meget, som du sagde tidligere, da vi gik i gang, at det er et meget ungdomligt gestus, og vi laver noget, der er så ambitiøst. Altså, det er den unge kvinde, der... Ja, og der har vi så, her har vi så også nogle af hendes hvad hedder det? Skitser til det, ikke? Altså, og der ser vi også de bundne kvinder der og sådan noget. Så er der bundekrigen. Vi kan lige så godt køre videre med de 2 store serier, ikke? Altså, den er så lidt senere, den forholder sig også til noget historisk. Ja, der var jo den tyske bondekrig i 1524, og så tror jeg, det er... det er bare lige for at se et årstal her. En, der hedder Zimmermann, som skriver også noget om det. Kan du se det? Ja, Wilhelm Zimmermann. Ja, som har skrevet i 40'erne om et bondeoprør i 1500-tallet. Ja, og det der bondeoprør, det har hun tager jo en eller anden form for afsæt fra det, men hun er alligevel meget mere frigør sig fra det og går en helt anden vej. Så man kan jo både se, at det er en ældre kunstner, og jeg tror også, at det har taget en længere tid at lave den her serie. Endnu længere. Ja, den er så det er fra 2 til 8. Den har taget lidt længere. Ja. Og den er også virkelig gennemarbejdet. Ja. Helt enormt gennemarbejdet. Der er virkelig lagt energi af. Hun har sikkert lavet mange af den her type skitser, før hun har begyndt at lave raderingerne, ikke? Jo. Ja, der findes flere forstudier til den der, og også flere andre forsøg, hvor der er en kvinde med de her 2 plovne, eller hvad hedder det? Plovtrækkere, er det de? Plovtrækker, ja. Hvor der står en, der er ligesom sådan noget, der som et eller andet ved den der plov, som også kan styres fra den anden side. Hvor der står en kvinde, og der er også et andet billede, hun har forsøgt, hvor der står en kvinde i forgrunden, men det lykkes ligesom ikke. Hun kommer det ned her. Ja. Altså igen det der med at komme ned til noget sådan essentielt, noget der har en universel kraft i sig, ikke? Jo. Altså, jo. Der sker en masse ting fra at ramme det, hvad er det, vi gerne vil udtrykke her? Ja. Og det er de der, de går nærmest vandret. Ja. Langs jorden og trækker ploven. Og det er mennesker, der trækker ploven. De har ikke heste eller andre dyr til at hjælpe sig. Det er simpelthen... Og horisonten, de er nærmest dukket under horisonten. Den skærer den lige der. Ikke? Ja. Men det var jo også omkring den her tid, at sådan den helt store udnyttelse sådan blev sat i værk
dem, der ejede jorden. Ikke? Og så blev det jo et slid. Og der er også en uværdighed i billedet, det her med, at de næsten ligger vandret. Der er ikke nogen, der er oprejst det her. Der er ikke nogen værdighed. Hovedet på den bagerste er knækket også. Ikke? Med håret ned sådan. Ja. Altså. Så der er, det er jo igen nogle tydelige linjer, og som virkelig understøtter, at det her, det er grov udnyttelse af de her stakkels mennesker. Ikke? Jo. Og man skal jo forstå, at det er jo en tid, hvor der er enorm klasseforskel, altså, og enorm fattigdom. Altså, hun arbejder på en tid, hvor det er sådan. Altså, det har der så også været før. Men det er altså ikke den der udligning. Det er også derfor, socialismen bliver så stærk en kraft, ikke? Altså, fordi der er så stor social uretfærdighed i samfundet. Og så kommer altså det her billede, det er jo fuldstændig vildt. Ja. Der har vi så også med nogle skitser. Det er fuldstændig vildt, altså. Jamen, det er så den voldtagende kvinde og en lille pige, der står og kigger på. Eller ja, der. Hende havde jeg faktisk slet ikke set, før jeg så billedet i virkeligheden. Man kan se det bedre i skitsen her, der er hendes hoved, man kan se det der og der, ikke? Hun står og kigger ind over en anden, altså. Og hvorfor betragteren er med der? Altså, det har virkelig givet mig nogle hovedbrud. Hvem er det, der betragter? Og siger det noget om en eller anden arv, eller noget, der gives videre? Eller, det tænker jeg bestemt, det gør. Er det noget måske? Man kan også i lige præcis den her serie jo også tænke, er der et personligt konfliktstof, som også på en eller anden måde siver ud, og inden for den rammen, altså den historiske og politiske, litterære ramme, kommer til udtryk. Har hun selv set noget, som... Og så alle de der døde... altså vi skal huske på, at hun er ikke selv vokset op sådan. Altså hun har ikke været i den der fattigdom. Altså det er hun ikke... Hun observerer noget. Ja. Altså den der ekstreme fattigdom er ikke selvoplevet på den måde. Altså, nej. Men jeg tror alligevel, uanset hvilken klasse man bevæger sig i, så kan man godt opleve hårde sager. Selvfølgelig. Og hvis man er observant, som hun er. Altså. Ja, og jeg tror, at det er i alle klasser, der foregået voldtægter. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Nej, det var mere fattigdom, det var ikke volden, men det er rigtigt. Og det er jo, altså, der er jo nærmest en abstraktion over den her figur. Du skal bruge noget tid, også fordi hun har lagt de her halvdøde, overmodne planter omkring. Ja. Altså hun har lagt kroppen ind der, og man skal lige dechiffrere, hvad der foregår. Og det vil også ind i en tradition, altså blomstermalerier og den slags. Altså, er det ikke også nærmest en... Jo, altså normalt ser man, så ligger der ikke en død eller voldtaget krop midt i køkkenhaven, eller hvad det er, ikke? Men altså, det er jo sådan en solsikke. Ja. Altså brug af en eller anden art, altså så vidt jeg kan se, ikke? Ja. Men jeg ved ikke, altså nu ved jeg ikke med botanisk, hvad det er for nogle planter det her, men altså det, jeg synes der er den der, og så det er enormt muskuløse, altså det er virkelig sådan en power, og det nu er jeg meget optaget af Michelangelo, men det, altså han forholder sig til den der heroiske tradition inden for billedkunsten, hvor at det heroiske bliver udtrykket gennem en muskuløs krop, altså en idealiseret krop, og han giver det til en kvinde, som er blevet, eller hun giver det til en kvinde, som er blevet voldtaget. Men det er jo også noget kraft, der ligger i den der... Ja. Der var en enorm kraft i den krop, altså samtidig med, at det er en krop, der er blevet smadret på en eller anden måde. Altså, altså hun er bevidst om de der ting, altså hvordan... Det på en måde er det realistisk, men på en måde har det også den der heroiske karakter. Altså... Og det er jo et billede, altså så det med, at det går i arv, eller at der er i hvert fald, at den lille pige ser, jeg ved ikke om hun ser sin fremtid, eller hun ser i hvert fald noget som en virkelighed, hun er del af. Ja. Altså, og som, ja, altså, og igen et universelt tema, fordi det er noget, som du siger, foregår ikke bare blandt fattige, men blandt, altså i alle samfundslag på en eller anden måde, man har overgreb og den slags. Ja. Altså, hun får alle de ting ind. Jeg ved ikke, altså, hvad tænker du med det der med at lægge så mange planter omkring det? Altså, gøre det nærmest usynligt. Man kunne, hvis man skulle være negativ. Ja, det tror jeg egentlig, altså, at du har ret i det der med, at
det tager noget tid, før man ser det her billede, fordi der netop er alle de her forfaldne eller rådnede blomster og planter. Ikke? Ja. Så hun maskerer det på en eller anden måde i det. Ja. Og det tager rigtig lang tid, før du ser pigen. Ja, og så tror jeg også, hele det her med kvinden som blomst og uskyld og den slags, altså det ligger jo også i blomsten. Ikke? Og det er jo ellers ikke noget, hun har beskæftiget. Altså hun tegner jo ikke studier af naturen på den måde, eller blomster, eller... Nej, det er mennesker, der er hendes fokus. Så det er hendes eneste billede, hvor hun ligesom gør det. Og hvor hun så har anstrengt sig for at tegne planterne, så hun kunne have dem kunne inkorporere dem her. Ja. Altså, men hun kan jo tegne, hvad der passer hende. Det er jo en jagttagelse. Altså, det er en evne til at, ligesom, altså, hvis hun ville kunne, hun skal bruge det til det der. Så har vi et par vilde billeder her også. Så kommer vreden jo. Ja. Først så vi undertrykkelse, nu kommer vreden. Og det er jo så tydeliggjort i den der len væses. Ja, altså det der er et alternativt billede. Ja, det er et forstudie. Det er ikke en del af den færdige serie. Nej, hun afviser det der. Hvor man ser en eller anden... Altså, også noget død, ikke? Eller døden eller et eller andet, der tager hendes hånd som holder på leen, mens hun sidder der og er vred, ikke? Og den knyttede hånd, altså døden har sin knyttede hånd der. Altså døden har omfavnet hende allerede i hendes vrede. Ja. Og den har hun så droppet. Den også... Måske er det lidt den samme impuls, altså det der med, at det bliver for symbolsk. Ja. Altså, det bliver for tykt. Ja. Og så når det står mere rent, så bliver det faktisk stærkere. Det er altså det billede. Og det vil sige, det billede, det er jo nøje gennemgået på SMK, hvor man kan se, der er en lille film med en mand, som fortæller, hvordan man kan se, hvor hun er gået ind og lavet rettelser. Ja. Den der hånd, som væser, er ikke med til at starte med. Den hænger faktisk slapt henover len. Men så det, at hun laver den der ændring, det gør bare bang! Så er det så ondt og så mørkt og mareridtsagtigt et billede. Virkelig, der er virkelig vrede i det. Ja. Altså sådan indignation og vrede. Altså man kan sige, netop fordi først der hænger hånden ned her, der ser hun opgivende ud. Og det første stadie er i udstillingen. Man kan se det første stadie, hvor det blev trykt, for den var oprindeligt så ud, inden det blev lavet om. Og der ser hun opgivende ud. Ja. Det var ikke det, hun ville. Nej. Altså du vil have den der fuldstændig sådan ildsprudende vrede, der ligger inde i hende. Ikke? Altså, det er generationers indignation fanget i en figur. Ja, der er et indædt had i de der øjne, som ikke har nogen pupiller. De er bare hvide. Jeg synes jo, og så håbløse på en eller anden måde, ikke? Altså sådan, jo, også det. Men bare altså virkelig altså stærk vrede. Og så det der med stille og roligt sidder hun og sliber. Den skal slibes, den der len. Og jo også det, at kinden læner sig ind mod den, altså godt nok den døve side af len, men der er også et eller andet der, at metallet, det er også meget stærkt. Ja. Jeg synes, jeg kan se lidt, at denne her kvinde, som måske også, der har været en model, er den samme, det samme ansigt, som hun bruger også omkring samme tid. Jeg tror, det er det 1906 et eller andet, som hedder Mor med dødt barn. Ja, den skal vi altså også lige kigge på bagefter. Ja, men det er bare, nu er den lige på det her, og så kan vi måske sådan fornemme en lille smule af den her meget grove pande, øjenbryn og fugen imellem øjenbrynene, og så den store næse, og så det her sådan lidt fedtede, tynde hår, og en stor... stor pande. Ja, det tror jeg simpelthen, der er en eller anden... Det er den samme, og, og det er en model, Ja. En rigtig ond, led kone. Men hun har god grund. Ja. Det kan man sige. Så har vi de her billeder, som er jo oprøret. Og der har vi jo sådan en bevægelse, det lodret orienterede bevægelse med mændene med alle deres, eller både mænd og kvinder, tror jeg, det må det være, ikke? Som bevæger sig med deres landbrugsinstrumenter, som de bruger som våben igen, op for sådan en hvælving, i sådan en opadgående bevægelse. Ja. Her synes jeg, hun bliver lidt kunstlet. Altså, det er jo fantastisk. Men det er meget, meget sådan grafisk stramt komponeret. Ja. Det bliver sådan en abstrakt bevægelse, en bølge på en eller anden måde, hvor her, det brænder lige igennem.
Ja. Her er vi over i noget, der sådan, måske er lidt... Altså, det er jo stadigvæk fantastisk, men... Man kan sige, jo længere ind de kommer i mørket, jo mere utydeligt bliver det, og egentlig også deres kroppe. Og man kan se her til sidst, så er de bare sådan et eller andet sådan meget knoklet, måske, som kunne lige så godt være nogle kranier, eller der er nogle... Altså, der er en forsimpling og en udviskning af ansigtsudtryk, som man ser i højere grad hernede, men det er jo kun sorte øjne, sorte munde. Det der er helt vildt, det der. Raseriet. De der rasende ansigter hernede. Og så kan man jo sige, at det er i læseretning, det er en stigende vrede, altså det er sådan meget teatralsk på den forstand, at det er sådan op mod peaket, ikke? Og samtidig så kan man jo også, billedet kan man jo heller ikke lade være med, måske også at, igen med freudianske briller, er det jo en fælles begivenhed, der ses på en eller anden måde. Klart. Aggression, voldsomhed. Om det så er, hvad det lige er, det har med oprør at gøre, man kan binde nogle forskellige kræfter sammen. Men det er der ikke mange formidlere, der har sat fingeren direkte på. Den er svær at tolke på. Ja. Det er også meget sjovt det der med, at deres anatomi er sådan, de meget store hoveder, dem her, og sådan mindre arme. Der er sådan noget dværgeagtigt og lidt klumpet over det. Og der tænker jeg igen, hvis vi en anden, hun gerne vil sammenlignes med, tror jeg, det er Goya. Ja. Altså, det har vi, han har nemlig også de der anatomier, som er sådan lidt fordrejet, og hvor der er blevet forstørret af hovedet. Helt sikkert, ja, det ligger det så. Og Goya er jo også han er jo altså indignationens mester inden for grafisk kunst, ikke? Altså med krigens rædsler og den slags. Så det er jo og sådan mørket, noget, ikke? Altså, der forbundmæssigt der. Altså, nu læste jeg et lille smule op på det også på vej herover, og der bemærker Anne-Louise Svane, at lige den her periode, der har hun faktisk en affære, som måske på en eller anden måde også har haft en eller anden voldsomhed i hendes liv. I hvert fald vælger hun til sidst Karl og familien. Og, men det her med, at hun er sidst i 30'erne, og hun har altså haft en eller anden brændenhed, erotisk affære, som jo måske har grebet i hende på en måde, med en kraft, som netop igen, vender vi tilbage, er en universel kraft, og som også er mørk og monstrøs. Det synes jeg, det er lige at være bemærket. Men når jeg nu ved det, så kan jeg lige så godt lide det videre. Det er altid svært med biografiske fortolkninger af billeder, men altså, der er jo et liv bag. Altså, så så altså, og det er også helt vildt det der. Altså, der er også bare så meget. Der har vi et oprør, der er mere energi i. Det er udbrud. Altså, der er sådan et udbrud. Og det er jo en historisk figur, vi har her. Ja. Sorte Anna, eller sådan noget, som på en eller anden måde ledte det her oprør i 1500-tallet. 1524, der var der simpelthen en ond heks, som kunne finde ud af simpelthen at mane aggression frem i enorme så pæne mænd. Det var selvfølgelig en kvinde. Men jeg tror faktisk et sted, jeg ved ikke om det har været i sjov, men hun sådan har sammenlignet sig lidt med Sorte Anna der. Og hun har i hvert fald sagt, at hun synes, at det er et af de stærkeste billeder, hun nogensinde har lavet. Det er jo fuldstændig vildt, det der billede. Altså. Der er faktisk en detalje fra det i starten, hvor man kan se overfladen her. Ja. Altså, prøv at se det ansigt. Med tænderne, altså den vildskab, der er i det. Ja. Og den måde, hånden er skraveret der. Ja, det er så sublimt. Og det er koldnål, det der. Det er der, hvor du kan se det bløde. Ja. Altså det er lavet i overfladen, efter hun har ætset det, så har hun siddet i overfladen og ridset de der bløde streger. Ikke? Jo. Fantastisk. Det betyder, at man kan ikke tage så mange tryk, fordi det bliver hurtigt trykt ud. Det ligger jo de ligger ikke nede i... Nej. På samme måde, det ligger i den der grad, der kommer, når du ridser. Der ligger farven, trykfarven. Ja. Og den forsvinder så, når du maser det. Ikke? Altså, så du kan ikke lave så mange, men du kan virkelig få de der effekter. Ikke? Ja. Det er blevet fantastiske effekter. Altså. Jeg har også læst, at hun på et tidspunkt så skulle hun undervise i netop
raderinger, og det gik slet ikke. Altså fordi hun holdt sig ikke til det. Hun formåede simpelthen også at udvikle sine egne teknikker, hvor det var flere gange igennem, at hun vendte tilbage og brugte sandpapir, og så... Altså så det var i mange lag, inden hun var tilfreds. Kan du sige også noget med at mestre det der med så mange figurer, der er placeret oven på hinanden, med indbyrdes, altså både våben og arme og sådan noget, altså for det der til at fungere, og så man kan se, hvad der foregår, man kan se deres ansigter og sådan noget, ikke? Altså det er jo altså kompositionsmæssigt ikke helt enkelt at opnå det der. Altså, det bliver sådan et menneskehav, men du kan stadigvæk ligesom følge, hvor der er altså de enkelte figurer, ikke? Og deres hænder og sådan noget. Ej, mistede vi nu, hvor vi var henne, eller hvad? Jeg tror, vi er der. Vi kan hurtigt finde det, fordi det er... det der, altså, så det er en anden energi, end vi havde i væveopstanden. Ja, helt sikkert. Altså, der er mere kraftfuldhed, og jeg tror egentlig også, at hun vender tilbage til den her, de rasende masser, der stormer imod til angreb, ikke? Altså, og det lykkes det hende her, ikke? Synes hun selv. Ja. Altså, og det tror jeg også, fordi det er et større følelsesregister, det der. Det andet er bare håbløst, på en eller anden måde. Jo. Og det har sin egen styrke. Men hun vil gerne have den der vrede ind. Ja. Og det får hun her, ikke? Altså, vreden og retskaffenheden ved oprøret vil hun også gerne have ind. Ja. Synes jeg. Det må være, altså, det må også derfor, det er en succes, det her billede, ikke? Fordi du får den der fornemmelse. Og jeg synes, det der synes jeg lidt mere... altså, igen, det er alle sammen fantastiske billeder. Der er ikke mange, der kan det her, men det der... Ja. Altså, og så kommer vi jo så til afslutningen. Ja, der er to til. Der er to blade til. Det er skitserne. Ja, det er skitserne til sidste billede med slagmarken. Slagmarken, ja. Så går ud og finde sin døde bagefter, ikke? Ja, kvinden går ud der på sandsynligvis en mor, der går ud for at finde sin... Ja, hold kæft, mand. Ja, og igen, det er jo nok hendes egen drenge, der har siddet model. Ja. Det ville de jo gerne. Ja. Ja, hun havde 2 sønner, ikke? Jo. Ja. Og det var vist mest Peter, der... som senere tog i krig faktisk, i første verdenskrig, blev myrdet meget hurtigt. 2-3 dage inde i... Ja. Så det var jo grufuldt. Ja. Det er inden det her, men det er sådan... Altså det er med ikke til at ud at tænke på, altså, synes jeg. Nej. Men der har du også det der forklarede lys, synes jeg, på en eller anden måde over den afdøde, hvor smuk han er, ikke? Jo. Altså. Ja. Og så, det er bare så sort, det der. Altså. Og så mørket, ikke? Ja. Alt det mørke udenom. Og horisonten, og hvordan natten egentlig er afbildet, det er jo virkelig sublimt også. Altså. Og du fornemmer, der ligger andre kroppe. Altså, det bliver sådan. Og så er det, når vi snakker cyklus, og så ender vi tilbage med, altså, de er bare taget til fange, dem der har gået op, og de er alle sammen nu blevet taget til fange, og venter en uvis skæbne. Men der var faktisk ikke helt planlagt, det her sidste blad. Men det laver hun så alligevel, og det er jo netop der, det bliver en cyklus, fordi selvom at de fleste af de afbildede kigger ned, og virkelig det er et nederlag, så i midten, eller lidt til venstre for midten, så er der alligevel en, der stiger ud mod os. Ja. Og det kunne godt være et tegn på, at vreden er der stadigvæk, og hvis forholdene ikke ændrer sig, så kan det være, at det er all over. Ja. Så sker det igen, ja. Vi har ramt 50 minutter. Okay. Hold da op. Men så nåede vi jo faktisk også lige igennem de to som store jeg også påstår en lille smule er tegneserier. Ja, men det er også det, jeg tænkte, altså, det er derfor, vi skulle have dem med på en eller anden måde. Ikke? Der er noget tegneserie-princip over det her. Og tegneserier kommer jo ud af grafisk gengivende tegninger, altså i blade og den slags. Og hun blev også senere bladtegner. Hun tegnede for det fantastiske tidsskrift Simplicissimus, altså det satiriske tidsskrift. Og det er det, tegneserier, der kommer ud af. Deres ophav er i de satiriske blade og i nyhedsillustrationer og sådan noget. Ikke? Og det udvikler selvfølgelig til historie, fordi de også har dækket historie, både satirisk og nyhedsmæssigt i bladene. Ikke? Så det er jo den tradition, tegneserier kommer fra. Og det er vigtigt at holde sig for øje, at der er et fælles ophav der, og det er faktisk det er en lidt kunstig adskillelse, synes jeg. Der er meget tegneserier over det her, selvom det er enkeltbilleder.
enkelte situationer, ikke? Men de her sådan, at man ligesom vælger at tage et tema, og man så laver en række af billeder, hvor igennem der opstår et narrativ, og at man kan læse dem sammen. Hvis det her billede betyder det, hvad betyder så pludselig det forrige, og det næste? Netop, og det ved jeg egentlig ikke helt om, hvornår det opstår, om det er sådan den grafiske... Nej, det går langt helt tilbage til middelalderen. Altså, hvis du ser på jeg ved slet ikke, hvornår det starter. Du kan gå tilbage, altså så langt som du har lyst til. Altså narrative friser i kunsten, i billedkunsten. Altså med skulpturer, eller hvad det nu er, hvor du har episoder, det er ofte Kristus. Altså, men det er jo særligt i de her grafiske, at de så ligesom kommer i 6-9 blade, ikke? Og bliver udstillet sammen. Ikke? Ja. Altså det er et princip, at man, og netop det er en sammenhængende historie. Det er ikke bare variation over et tema eller sådan. Det er en sammenhængende historie. Og så har det jo også det der, du siger, med der er, altså nu så vi på væveopstanden før, men også her, det der med, at der er en enorm bevægelse i selve billedet, som jo også er en tegneserieagtig ting. Ja. Altså det der med at virkelig have bevægelsen i billedet, og nærmest sekvens i billedet. Ja. Altså hun opbilder, de løber, altså, og her, før vi havde det der med brostenene, der blev gravet op og kastet og sådan noget, ikke? At du har i billedet, har du den her mærkelige altså tidslighed, som kan vise en sekvens, eller noget, der foregår over et stykke tid i et billede. Ja. Og det kommer ud, altså det er jo noget, som i billedkunsten siden renæssancen har man prøvet det her, fordi altså i middelalderen havde man de her billedserier, ikke? Altså hvor man så her går Kristus på vej til korset, og han falder 3 gange, og alt sådan noget. Du ved, har det der. Men så vil man gerne i renæssancen være mere naturalistisk, og gerne rumme det hele i et billede, i stedet for at have det der. Og så er det så, man begynder at finde på måder at vise før og efter i et billede, netop gennem positur, ansigtsudtryk, og hvad det ellers er. Ikke? Altså, og det er jo sådan nogle ting, hun kan, samtidig med hun så også laver en serie med... Altså. Og så synes jeg også det her med, at der er et centrum af billedet, altså hele billedets komposition, og de vandrette linjer, lodrette, de diagonale læseretning, alt sådan nogle ting er der jo i høj grad, er jo med til at give... Jeg synes lige, vi skal kigge på det der. Ja. Altså, det er jo bare... det er sådan... Det er indbegrebet, synes jeg på en måde, hvad, altså de ting, hun arbejder med, at hun kan. Ja. Det døde barn. Eller kvinde med dødt barn. Ikke? Altså. Jo. Og så den her moderskikkelse, som også næsten bliver opslugende eller ædende på en måde. Foden, der sådan bevæger sig ind i sig, altså ind i sin egen krop. Der er et eller andet sådan helt dyrisk og ubehageligt ved det der modervæsen. Men det siger jo også noget om den der, altså det opslugende ved sorgen. Altså det opløsende, altså hun er ansvaret også det der irriterende knude her, altså sådan det der med at din kærlighed er så stor og så nu så uforløst, at du ind i kroppen på en eller anden måde på det døde barn, ikke? Noget af den, altså det er også, der er også nogle tegninger, hvor man kan se det. Altså det der med hun hele de der studier både kysser og nærmest sådan med lapper over, altså med overlæben sådan. Og det er da også et kys på et dødt barn, ikke? Jo det, jeg tror det er forstudier, ikke, til det der. Altså. Ja. Altså også dem her. Og de er jo alle sammen også vist i forbindelse med billedet, altså netop forstudien, altså på udstilling, synes jeg det er en virkelig åbnende gennemgang og det er virkelig, altså, og det har den der urkraft. Altså, det er, altså, der er også et eller andet, når du siger dyrisk, altså, der er også noget oprindeligt menneskeligt, du ved, du kan se det tilbage i stenalderen, det her, ikke? Altså, og det er de samme følelser, vi har i dag, som, altså, de er også nøgne, der er ikke noget med, at vi kan se, at de sidder i en væverstue, eller de har ikke noget specifikt tøj på, der signalerer, at de er for den og den tid. De er nøgne, det er mennesker simpelthen. Altså. Og det er jo også et selvstudie. Altså hun har brugt sig selv og sin søn som model. Og det må have været vældig krampagtigt at sidde sådan der, og så alligevel kunne tegne. Ja, det der billede, altså. Og det er en ret stor radering, altså det er større end bogen her. Det er meget, meget flot. Så det vil vi anbefale folk træner sig. Ja. Der er meget mere at snakke om med Kirke Koldewitz, men jeg synes, vi koncentrerer os om de der 2 serier. Her har vi, altså der er nogle eksempler på hendes illustrationer til lidt senere i livet, hvor hun tegner til... Og faktisk også en information, man kan få igennem hendes dagbøger. Det er ikke noget, der er blevet fremhævet af mange formidlere, men hun havde så adgang til Ligehuset i Berlin. Ja. Og
Så hele det her med den døde krop og... Det har du også en sekvens om i... Ja, det måtte jeg tegne. Hvordan tager man ned i Berlin Ligshus og lukker sig ind, og så har jeg siddet og tegnet de her modelstudier af kroppe, der lå fuldstændig stille. Nøglen til døden, ikke? Og forstå den. Ja. Og det forstår jeg slet ikke, at hun turer. Prøv at tænke på at sidde og lave... Og det må jo alligevel have været fantastisk, fordi modellen er der lige så lang tid. Som... det har du tegnet her. Ja, plus at det at kroppen er jo faldet sammen. Det er jo ikke en levende krop. Nej. Så der er et eller andet... Ja. Men det er jo også det, min bog kredser om, det er jo døden og den døde krop, ikke? Så, jo, og du forklarer jo meget åbent, altså det direkte her med din mors død, altså ansporet. Noget, i hvert fald noget af bogen er ansporet af det. Ja. Altså det tror jeg også, det var derfor, at jeg gik dybere og dybere ind i Kollwitz og hendes måde at udtrykke det på, fordi at det hjalp mig til måske en eller anden sovearbejde, eller komme omkring noget, der var sværere, og der kunne hendes sprog så hjælpe mig. Og det er meget hendes sprog, det der. Altså med hænderne, hvis vi ser på hendes meget sene serie, der er også den der, den er også fantastisk, den her træsnitserie om krigen. Den er også, den er også vild. Altså, men for ligesom at ikke at fortabe sig fuldstændig, så skal lige se den sidste serie der, Døden, synes jeg lige, fordi den forholder du dig til der. Ja. Altså den er lavet i 30'erne, der er hun jo gammel, altså, og har et andet, et mere forsimplet udtryk her. Ja. Lidt blødere på en eller anden måde, og der er ikke så mange skraveringer. Det er ofte kunstnere, når de bliver ældre, det dropper det med skraveringer. Ja, der er et stort hvidt rum omkring motivet, ikke? Så hun tegner kun det, der er nødvendigt. Så det... Og der har vi det der med hænderne, altså hånden, der kommer og tager. Ja. Altså, som vi så forstår af... Det er døden, ja. Der står et barn der, der er meget skeptisk. Og så døden, der kommer efter hende selv, hvor det er ligesom om, hun rækker hånden op, som om hun godt bestille. Nu er det hendes tur. Og Karl er afgået ved døden på det her tidspunkt, og alt det, der sker i Tyskland, er jo så mod hendes... Det har været nogle hårde sidste år, så hun var klar. Og det er jo det billede så fint. Hun blev også sat for bestillingen for sin undervisning og sådan noget. Det kunne hun ikke... Nej, nazisterne hun blev ikke kategoriseret som degenereret, men hun måtte ikke undervise og sådan noget. Altså, og hun havde jo været... Altså hun havde illustreret den socialistiske presse i i 30'erne, ikke? Altså op til nazisternes overtagelse i begyndelsen af 30'erne. Men, så hun fik frataget noget, og måtte også flytte fra Berlin og mister mand og sådan. Ja, der har du en parafrase med dig selv. Ja, fordi det er jo altid sådan, at når den, der har født en, dør, jamen så ved man er den næste. Og pludselig så, når man får døden tæt på, jamen så er det jo også, at man bliver nødt til at overveje, at man er den, der også skal afsted, og at man er dødelig. Vi gør jo alt, hvad vi kan for overhovedet at glemme altså for at glemme det, ikke? Nye iPhones og dynejakker. Men i virkeligheden, så er der ikke særlig lang tid til. Så, nej, det nærmer sig. Og der kan man sige, det tvinger hun også ind til, ligesom at forholde sig til på en eller anden måde. Altså, du kan ikke, når du ser de her billeder, så er det sådan, okay, det bliver jeg simpelthen nødt til at forholde mig til det der. Ja. Altså sådan, det kan jeg ikke ignorere. Altså, det er jo også en styrke, synes jeg, hun siger, at nu skal du ikke kigge væk. Altså, at du bliver nødt til at tage stilling til det der store spørgsmål, som vi alle sammen har. Ikke? Og som jo er inkarneret det der med altså, i tysk kunst, det der med pigen og døden, altså, som er sådan et genkommende tema, hvor man har en ung kvinde, og så står døden ved siden af i sådan som knokkelmand. Og det er et tema, som alle kunstnere, eller mange kunstnere igennem tiderne har måttet på en eller anden måde brydes med. Og det, altså her bliver det sådan lidt, det bliver faktisk meget tegneserieagtigt, det der, hvor døden kommer flyvende med sådan en kappe, og der er et lille barn, der løber væk og sådan noget. Det bliver sådan lidt... Man kan se, hvor Sikker Hansen lidt kommer fra også. Altså, de der bløde litografiske illustrationer. Han tilføjer det så lige
Jamen, der er ingen tvivl om, sødme, men, der er ingen tvivl om, at der har været mange efter hende, som har været stærkt inspireret af hende. Ikke? Altså. Og det er jo også derfor, at jeg så i den her samtale sådan tillader mig at kravle op og stå på hendes skuldre og tegne efter, og som jeg også siger, stjæler hendes billeder. Ikke? Ja. Jo. Altså. Jeg tror faktisk, at selvom jeg synes, jeg har tegnet rigtig meget i mit liv, så det, at jeg har tegnet mig ind i hende, jeg har gjort, at jeg på en eller anden måde er blevet en bedre tegner. Så hun har lært mig noget. Du har også tegnet flere af hendes værker af, simpelthen. Ja. Altså, og nogle af dem er med i bogen. Ja. Så hvad har det har givet dig godt til en bedre tegner. Hvor er det bragt dig hen? Sådan, hvad tager du med dig? Altså, du har noget teknisk, men når du siger bedre tegner, hvad mener du så? Du mener mere end noget teknisk, formoder jeg. Jamen, de hænger jo sammen. Ja. Altså det der med at få det ud, som skal ud. Ja. Men i en eller anden mimisk tegning, altså den realistiske tegning. Og der synes jeg jo, altså noget af det, som er fuldstændig vidunderligt skønt ved hende, det er, at en enkelt detalje, som for eksempel hvis det er et ansigt, altså munden og næseborene, det er gengivet med en kæmpe nøjagtighed. Og så er der noget andet, som sådan godt må være i, altså enten gå hen i det mørke, eller det grove. Ja. Og kan man sige, det er teknisk. Altså det der vil jeg jo aldrig kunne tegne. Altså det er simpelthen over et niveau. Hun er så suveræn. Ja. Men altså, jeg har i hvert fald ikke... Man skal ikke lade sig slå ud af det. nej, så hvad tager man med? Ja. Det er vel også en eller anden form for... Jeg tror, vi alle sammen godt... vi har jo... Os, der kan tegne, vi har jo så gået på kunstskoler på et tidspunkt, og vi har efterlignet de store mestre, men så vender vi sjældent tilbage til det. Ja. Men det har egentlig... Det, at jeg har tilladt mig selv at gøre det har faktisk givet noget. Ja. En lille form for efteruddannelse, måske. Ja. Altså man kan også sige, det hun gør, altså hun er virtuos tegner, men det handler ikke om virtuositet. Så på en måde er det ikke, altså nu er mine tegneegenskaber er ret begrænset, og jeg har dog tegnet lidt, men altså man kan sige, hun er ikke en, man mister ikke modet til at tegne. Så nogle tegner er så dygtige og sådan så virtuos sådan og spiller på det virtuose på en måde, hvor du tænker, det kan jeg aldrig, så det må jeg må bare opgive på en eller anden måde. Det synes jeg ikke, altså for det er ikke det handler om. Det handler ikke om, at vi skal se, hvor virtuoso der er til at tegne. Altså vi skal forstå, hvad det er, der foregår her. Altså hun vil gerne kommunikere noget. Ja. Og der er nogle tegnere, der bare er virtuose, men som har det der med, at det føles, jamen lad mig da prøve at ramme noget af det samme, eller gøre noget lignende, og det er ofte dem, der danner skole, synes jeg. Altså, Rembrandt har også noget af det. Altså han tegner som en drøm, der ingen kan tegne som ham, men han får det til at se så let ud, så du tænker, det vil jeg da også prøve. Altså, det kan jo godt det der, det er jo så nemt ud. Og det synes jeg er en gave på en eller anden måde, når kunstnere giver det. Altså, Og så noget af det, der også har fascineret mig utrolig meget ved hendes billeder, det er alle de mørke områder, hvor der alligevel er en... der er noget, man kan mærke der, og det er bare et enormt spændende sted i min egen praksis, altså at få det mørkere og mørkere. Hvor dengang jeg startede, der var det næsten sådan en helt let skitse. Så turde jeg ikke mere. Men det der med at bare blive ved med at gøre det mørkere og gnide i det og se, hvad kommer der så frem? Men det var også nogle lidt voldsomme billeder af dem, der var. Ja, det der tror jeg, mange identificerer sig med. Bare det står på den ene side og døden på den anden. Ja, ja. Altså, det er jo også enormt erotisk. Altså, det er jo... Altså, det glemmer hun heller ikke, og det var også det, du ligesom refererede til tidligere med fortolkning af nogle af billederne der, ikke? Altså, der er en erotik i det også, noget sensuelt, og som hun blander med døden, altså, som selvfølgelig er et fast tema, det der med døden og det erotiske hænger sammen. Ja. Og det synes jeg også, hun rammer godt, altså det der med, at drifterne og det der med det finale, det ligger lige op og ned af hinanden. Altså, Nå, vi kan jo blive ved, men du skal have stor tak. Er der noget, du vil afslutte med at sige? Bare komme ind og se den udstilling, mens den er der. I har 5 dage fra, at vi optager. Så nu må vi se, hvornår udsendelsen udkommer.
Og så direkte ind i museumsbutikken. Ja, den kan man faktisk få i museumsbutikken. Det er godt, den er på museumsbutikken. Og ellers så kan den jo også fås efter. Den er udkommet på Fahrenheit, samtidig med Kate Kollwitz. Så det vil vi selvfølgelig også anbefale. Og så vil jeg bare sige tak for i dag. Tak til Frederik, som sad stumt og trykkede på knapperne herovre. Uden ham kunne intet det her lade sig gøre. Nej. Og men lyt til noget mere Radio Rackham, læs nogle flere tegneserier, se noget mere kunst, gå ind og se udstillingen, og vi ses næste gang.